Velkommen til Hastrupskolen. Velkommen til 8. B, som har brugt den her weekend på at gøre deres klasseværelse så meget pænere. Væggene er blevet hvide, og her hvor der før var ingenting, der er kommet nogle borde, nogle stole, et lille billede over døren, styr på reolen, en anden bordopstilling, og bagerst på væggen noget mere farve. Historielinjen er rykket op over tavlen. Alt i alt. Rigtig godt gået.